Jeg vil nu vise, hvordan man finder et skæringspunkt mellem to rette linjer ved hjælp af GeoGebra. Først skal vi fortælle GeoGebra, hvordan den ene linje ser ud. Det gør vi ved at gå herned i inputfeltet, og så skriver vi vores ligning. Det kunne være en ligning, der hedder y er lig med 3 gange x plus 2, og så trykker vi på enter. Vi kan nu se, at vores fine ligning bliver vist i GeoGebra. Så skal vi have skrevet den anden ligning ind, og der går vi igen ned i inputfeltet og skriver y er lig med vores anden ligning, som kunne være minus 2 gange x plus 8, og vi trykker igen på enter, og nu får vi så vores anden linje vist i GeoGebra. Men det kan være lidt svært at se, hvor de to linjer de krydser hinanden. For at finde et skæringspunkt, så kan vi nu gå op i GeoGebras menuer og klikke på det her værktøj, som hedder skæringsværktøj. Hvis ikke det fremkommer lige med det samme, når man sætter musen herop, så kan man klikke på den lille pil og gå ned og finde skæringsværktøj. Ved hjælp af mit skæringsværktøj kan jeg nu gå hen og svæve over de to linjer og trykke på dem. Og med det samme kan vi se, at vi får et punkt angivet herover til 1,2/5,6. Vi har nu fundet skæringspunktet af to rette linjer ved hjælp af GeoGebra.